Ja, hej med jer, hvor er det godt at se jer alle sammen. Hej, ja kollega, hej, og tak for det, I kom, det er herligt. Hej, ja tak for det, det er hyggeligt. Pas på Trine. Hej, velkommen til. Hvor er det dejligt at se jer. Pas på Trine. Gerne, jeg glemte mig lidt ud. Hej, det lykkes. Velkommen til. Ja, tak. Godmorgen. Kom indenfor i varmen. Vi skal være skide på. Det er godt, ja. Og så hører jeg det. Tak skal du have. Og øjnene. Ja, tak. Kære naboer. Og tillykke med dagen. Ja, tak. Og ja, tak for det. Og velkommen til. Det er nogen, der har klaret det. Velkommen til. Kom, Kasper Trine. Ja, tak. Velkommen til. Hej, Mogens. Og velkommen til. Tak. Rejse. Og du har fine ting med det meget at tage med ind til Fredlund. Okay. Ja, og tak for det, så lige kommer forbi. Vi kommer lige til kaffe. Ja, det var så heldigt. Vi kommer også lige til kaffe. Ja. Det er dejligt at se jer igen. Ja. Hej. Nu kommer langvejs fra. Ja, men tak for det. Hej. Du har fået lidt tøj på. Det var hyggeligt, du kommer lige til dig til. Ja, pas på det. Hej Jørgen, tak skal du have. Det er noget, der skaber tårer sådan der. Ja, det er det. Det ser godt ud i dag. Ja, tak. Jeg glemmer mig lidt. Hej. Ja, tak.
er dejligt. Kommer lige på ret tid. Det er perfekt. Det er perfekt. Hvor er der fint her, hva'? Ja, der var nogen forbi. Ja, der var nogen, der var på Og I hørte ikke en lyd, vel? I hørte overhovedet ikke noget. Tillykke med dagen. Ja, tak. Ja, for nogle år siden. Til vores kære musikere, det er dejligt. Dejlig musik, der er tak for det. Tak for musik. Ja, godmorgen og tillykke. Og hatten, I skulle klæde ud ligesom mig i dag. Godmorgen og tak for musikken, ja, tak for det. Tillykke. Ja, skål. Ja, men skål og skål. Og rigtig hjertelig velkommen. Ja. Holdt ud så lang tid, så er det virkelig noget, der er ved at fejre. Når jeg skal prøve at forholde mig til, hvordan det er at være gift i 50 år, så kommer jeg til at tænke på, at jeg er ikke engang 50 år. Og de venner, som jeg har, fra jeg blev født, det er faktisk kun jer, familie og mine forældres venner. Det er måske nok, fordi jeg jo ikke var så gammel, så jeg ikke har så mange selv. Og tillykke. Tak. Lis kommer helt fra Israel for at være med i dag. Og Lis er sammen med de næste, jeg præsenterer. Mine svømmevenner fra Norge, og det er jo 53 år. Ja, for dit vedkommende, men endnu mere for Lis, og endnu mere for Inger, og endnu mere for Flemming. Vi er 5. Vi er fra før Jørgenstid, og vi er 5, der stadig kommer sammen alle sammen. Ikke? Fra helt tilbage fra den gang. Men flot, du kommer helt dernede fra. Lis, vi fik ikke så stort til dig. Det kan blive morsomt. Lis er gift med Michael, men Michael kunne ikke lige se råd til at komme op på den her tid, men Lis man kan ikke komme ind til Danmark. Men sådan er det. Gitte og Flemming. Flemming kører også med på svømmeklubben. Og Gitte og Flemming bor her i Værløse.
Og Flemming har jeg kendt fra han var 5 år, 10 år. Det er ikke engang en 8 stykke. Ja, og han var en lille nussedreng dengang. Billederne fra vores bryllup, og han er også med til sølvbrylluppet. Han er været hele vejen igennem. Han er ikke blevet meget større. Var du på udflugt? Han er ikke blevet meget større, nej. Men bor her i Værløs og hjælper os rigtig meget. Og vores bedste venner. Så skål, skål, skål. Det er bare på udflugt. Ja, det er det, vi skulle vide. Så kommer Inger. Kan du stå op, Inger? Nej, du bliver siddende ned. Inger sidder over mellem Hans og Rita. Og Inger kan ikke så godt med balance, så derfor bliver hun siddende ned. Men Inger er også en svømmekonkurrent. Nej, de bliver nødt til. Hun er også råbe til. Ja. Vi må tage, ellers må vi bare nøjes med julen. Skål, Inger. Ja, skål. Så tusind tak, og held og lykke med de næste mange dage. Og skål for jer to. Du behøver ikke at rejse jer. Jeg kan godt bruge et hånd. Det kan vi heller ikke mere. Tak. Tak, Evi. Høj program for jer to. Tak. Tak. Og tak for godt naboskab. Ja. Og gider det må gå den vel, gå den vel, gå den vel, gider det må gå den vel i mange år. I mange år. Skål. Men held og lykke med det hele. Og nogen får jo også nye koner. Ja, det er det. Skal jeg skifte udgang, men du er heldig for hånden. Til gengæld når jeg måske have sølvbryllup 2 gange. Skål og tillykke. Hurra, hurra, den skål, den var bra. De skal leve, de skal leve, de skal leve højt. Altså, til Tore har jeg sagt så mange rare ting gennem 50 år. Så der kommer ikke noget, der giver tårer frem i dag. Det gider vi ikke. Og alle de dårlige ting, dem tæller vi slet. Og procenter vil gøre mig god besked, og alle her forventer, at præsten også ved. Til Kosmos Ove regne, han flad er som en fregne. Det passer vil i alle skram om bjørnen lukket tam. Det passer vil i alle skram om bjørnen lukket tam. Vi skal lige skåle ind. Det er ingen livet. Hurra!